mennesker i Danmark. En voksende del af danske kvinder vælger et liv uden børn. Ifølge tal fra Danmarks Statistik forbliver mellem 10-14% af danske kvinder barnløse. Om det er fordi, de ikke kan, eller om det er fordi, de ikke vil have børn, siger tallene ikke noget om. Men ifølge Birte Lindahl Hansen, som er fremtidsforsker og sociolog, så kan en forklaring være, at tidsånden ikke fordrer familielivet, men mere individet. Kvinder vil hellere pleje deres kroppe, have tid til sig selv og være karrieremennesker, det skriver Kristeligt Dagblad.